Alle kender konsekvenserne. Men kender du også terrænningen? Og hvor finder man opskriften til at løse mandens problemer? På mandekrisecentrene ved vi, hvordan man takler mænd i krise. Det er det, vi er bedst til. Derfor havde mandekrisecentrene indbudt politikere og medier til konferencen Hjælp mand i krise. Mandekrisecentrene ville åbne for en dialog med politikerne om afklaring og handling for mænd i krise. Alt for mange politikere ved nemlig alt for lidt om mænd i krise. Vores udgangspunkt er, hvor skidt må det være. For godt har det ikke været, det er blevet en rigtig flot i København, men forholdene med to mand per rum er gængs i både Horsens og i Fredericia. Det er så mig, der ikke er Ivan Christensen, men derimod Pauline Hansen. God formiddag må det jo så blive. Jeg er så Henrik fra Nordjylland. Jeg har arbejdet en del for Internationale Røde Kors og for UNHCR og Dansk Flygtningehjælp og ja, mange forskellige nødhjælpsorganisationer. Og jeg har været i Somalia, jeg har været i Tjetjenien, jeg har været i Rwanda, jeg har været mange af de grimme steder, så jeg synes jo egentlig, at jeg er ret godt rustet til at klare kriser. Men sjovt nok, så kan man altså løbe i sådan en skilsmisse og samlivsbrud, som man ikke rigtig har styr på, specielt fordi man egentlig ikke ved, hvad det går ud på. Og i mit forløb skete der det, at min tidligere kone tog vores fælles søn og forholdt mig al kontakt for ham i flere uger. Resulterede i, at jeg fik sådan en attest stukken i næsen, at den kunne jeg skrive under på og fraskrive mig min forældremyndighed. Så kunne jeg muligvis få lov til at se min søn. Vi har fire senge i Horsens, to mænd på hver værelse. Og man kan sige, det har i flere år rendt fra, så den der udvikling, som vi skrev 2010 i dag, der bor man ikke to på hver værelse, der bor man én på hver værelse. Så vi har faktisk i flere år søgt efter nogle gode egne lokaler, som vi kunne bruge i stedet for, så man kan få hver sit værelse, og vi også kan få plads til de mænd, der kommer med børn. Vi har så været så heldige ved hårdt arbejde, vil jeg sige, at vi har søgt en hel masse fonde. Og det har så givet lidt gevinst for os, for vi er blevet støttet af Trygfonden, så vi nu får råd til at flytte i nogle meget bedre tilsvarende og fremtidssikre lokaler. Vi er også støttet af Veluxfonden, som vil hjælpe os med flytteomkostninger. Så 1. april, så får vi nogle rigtig fantastiske gode lokaler. Det vi lever af i dag, det er mændenes egenbetaling på 125 kroner i døgnet. Så søger vi kommunerne, vi søger tips og lotto, større og mindre fonde. Og de der ansøgninger, det er jo en af grundene til, at det kan lade sig gøre at flytte jo. Men det er også en af de der store tirøver, vi har. Vi bruger enorme ressourcer på at søge. Og hvad værre er, vi kender ikke resultatet, for vi ved aldrig, om vi får dem. Så vi kan heller ikke lægge budget ret langt ud i fremtiden, uden at have midlerne først. Så mange gange står vi altså i den situation, vi bruger enormt meget tid på at søge de der midler, og ved ikke, om vi har dem. Der kunne vi jo selvfølgelig godt tænke os, det er i hvert fald et meget stort ønske fra Horsens, at mændene de bliver ligestillet med kvinderne og kommer under serviceloven, så vi kan bruge tiden på at hjælpe med det, vi er bedst til, nemlig at hjælpe mænd i krise. Og det er fordi, at man er ved at betragte en mands fodstørrelse. Jeg står til 45, det er jo fandme. Men der skulle man angiveligt kunne få et hint om, at han øvrigt er elektronisk samtale. Ja, det er jo meget godt stik. Men der kan jeg fortælle jer, at jeg har boet arbejde i Italien en del år. Det er selvfølgelig ikke,
Og hvad er det værste, mænd kan gøre i parforhold? Det er at føje sig kompromisløst og uden kamp i alt. Og det er ikke, fordi kvinden er ond, men hun har jo, ligesom vi mænd har i vores bagage, en følelsesmæssig skyldfølelse. Ligesom tyskerne stadig har en skyldfølelse for noget, de egentlig ikke har gjort, fordi det var deres bedstefar, der gjorde det, så har vi mænd det. Fordi vi hele tiden bliver skudt i skoene, og nu har vi holdt kvinder nede i 30.000 år. Og kvinder har det modsatte. De har jo et uudtalt vindikationsbehov, eller i hvert fald et alibi for at være, som de er. Så jeg klandrer ikke kvinderne for noget som helst. De kører på, indtil der bliver sagt stop. Ligesom bjørnekloner, ligesom ribegoblen, og ligesom den iberiske skovsnegl. Det ligger i deres natur. De er invasive arter. Jeg synes også, at en ting, som i hvert fald foregår i ligestillingsdebatten i dag, og som generer mig meget, det er, at de kvinder, der taler utrolig meget om ligestilling, de ønsker ikke ligestilling, de ønsker særstilling. Og sådan virker det på mig. Det er ikke et spørgsmål om, at mænd og kvinder er lige og har lige muligheder. Det er et spørgsmål om, at kvinder, hvis de ikke selv kan, så skal de have kvoter. Og når de selv kan, og kan rigtig godt for eksempel på universiteterne, så snakker vi i øvrigt om at lave kvoter for mænd. Og sådan virker det på mig. Vil det sige, at mændene skal op på barrikaderne, hvis der skal ske nogen ændring på det her område, så må de være lidt mere aktive i forhold til det politiske miljø? Ja, altså mændene, men i hvert fald mandekrisecentrene. Det tror jeg vil være en god idé. Være lidt mere op på barrikaderne, ikke? Fordi når kvindekrisecentrene kan, så kan mandekrisecentrene i hvert fald også. Så det ville måske være en idé at være mere på barrikaderne, og så kunne man også få mandekrisecentrene på serviceloven. Tror det er rigtig gavnligt, at man får fokus på mænds vilkår i vores samfund bredt set, så det ikke kun bliver et spørgsmål om en enkelt afgrænset del af problematikken, for eksempel omkring mænds lave uddannelsesniveau, omkring udkantsproblematik, men at vi bredt i en bredt funderet mandekommission får taget gang i den debat herinde i Folketinget, for jeg skal da være den første til at indrømme, at ligestillingsdebatten herinde og tit i medierne kommer til at handle om kvinder og deres problemer. Tredje punkt, jeg vil tage her, er, at jeg synes, man skal ændre serviceloven, paragraf 109. Jeg har kigget på den og spurgt til ministeren om, hvorfor så står der kun kvindekrisecenter i serviceloven, paragraf 109, der dækkes mandekrisecenter lidt under i paragraf 110. Men der er ingen som helst grund til det, og jeg vil fremsætte et forslag om det. Jeg har sådan set kun fordi jeg har så mange andre ordførerskaber, jeg skal tage ikke færdiggjort det. Men jeg ser ingen begrundelse for, at der ikke står både kvindekrisecenter og mandekrisecenter, og nu er det min idé, husk det, i serviceloven. Fordi der er svaret fra socialministeren, at det var kvindekrisecentrene, der indgik i diskussioner omkring de første satspuljemidler til det her, og derfor er det dem, der står der. Men det er jo ikke et argument, der holder. Jeg er helt enig i de behov, som professor Hansen pegede på som indledning til paneldebatten. Dels forstod jeg aldrig, hvorfor at det kun var kvindekrisecentre, der skulle stå ved loven. Jeg forstår ikke, hvorfor at mandekrisecentre ikke også står der. Jeg mener, det er de opgaver, der ligger på vores bord at få ændret på. Jeg synes, vi skal indføre en rådgivning, når man bliver skilt, til hvordan bliver man skilsmissefamilie. Ligesom vi har en rådgivning om, hvad sker der, når man får et barn, så går vi til fødselsforberedelse, vi får sundhedsplejerske osv. for at hjælpe. Så mener jeg, at det er fuldstændig afgørende, at når man bliver skilsmisseforældre, at man så får en ordentlig rådgivning. Og det er også min egen erfaring som advokat. I mange år, hvor jeg blandt andet har samarbejdet med Boligfonden for enlige mødre og fædre med krisecentre og mange andre, at der er et kolossalt behov for med det samme at få en god rådgivning om, hvordan håndterer man den situation. Hvad gør man for at kunne snakke sammen? Hvad gør man for, at diskussionen om børnene ikke ender i kæmpe skænderier og slagsmål? Problemet kommer jo, når vi skal til at sikre, at der også kommer penge til det. Og det er der er en uenighed om, hvordan prioriterer vi pengene her i samfundet. Og hvor jeg mener, at det er langt bedre at have en forebyggende indsats, og det har vi, når vi sikrer god hjælp til mennesker, der kommer i krise, når vi sikrer god rådgivning til par, der er på vej i krise, god rådgivning til par, der er kommet så langt, så de desværre går fra hinanden, men skal lære, hvordan man lever som skilsmisseforældre. Jeg synes, det var et rigtig godt initiativ, for jeg har egentlig synes, der har været behov for, at vi fik
et mere markant fokus på hele den dimension, som handlede omkring både mændkrise, men også mænds rettigheder og de problemstillinger, der har været omkring, at der har været meget stor overbelægning på de krisecentre for mænd, der er rundt omkring i landet, og der er også rigtig mange, der egentlig slet ikke har kunne få den hjælp, som de måske efter et lang tids forløb endelig har taget sig sammen til at efterspørge. Til den næste forhandling, der er du helt overbevist om, at der er mandecentrenes fortsatte eksistens sikret. Det kan jeg ikke sige, fordi det er sådan, at forhandlingerne, der har de partier, der er med, vetoret. Men jeg kan sige, at fra venstre side vil vi kæmpe meget for det, ligesom vi har kæmpet for det i de tidligere år. Og det står også højt på vores ønskeliste. Men hvis der er et andet parti, der ikke ønsker det, jamen så kan vi ikke gennemføre det, fordi det kræver, at vi alle sammen er enige. Men så må vi jo finde andre områder. Men jeg håber da på det. Jeg synes også, de signaler, der er kommet i dag, viser, at der er en større opbakning omkring mandecentrene. Hvad ser du som perspektivet for mandecentrene fremover? Hvilken retning skal de udvikle sig? Hvordan skal de styrkes? Nå, men jeg synes, der er kommet mange gode bud på konferencen i dag. Altså, vi skal have et rådgivningstilbud, der er så bredspektret, så det både rummer, kan man sige, de mere hårde ting omkring jura og økonomi, men også de mere bløde ting omkring følelser og hvordan man kommer videre i livet efter en krise. Og så er det utrolig vigtigt, at der er de her botilbud eller sengepladser, overnatningstilbud, hvor mændene i en periode kan overnatte med deres børn, fordi det er faktisk et stort fokus, at mændene bevarer relationen til deres børn, også efter et brudt parforhold. Det er super vigtigt. Så der skal være nogle botilbud. Jamen, vi håber på, at vi kan få botilbud eller sengepladser i hvert fald 20 steder i landet og 40 rådgivninger rundt omkring. Altså, det er vores sådan at sige, umiddelbare mål, som vi ønsker at realisere inden for kort tid. Mænd i krise er ikke gearet til det sociale behandlersystem, som vi kender det. Mænd vil ikke pakkes ind i omsorgsvat og klynkeplaster. Mænd vil det, de er bedst til. De vil handle sig ud af problemerne. Men hvor bliver hjælpen og pengene så af? På konferencen gav politikerne hinanden håndslag på, at de ville støtte mændenes sag og sikre mandekrisecentrene opbakning, både politisk og økonomisk. Ikke mindst fordi de ser mandekrisecentrene som en forebyggende indsats og som en fornuftig social investering for samfundet, manden og hans børn.